Og så sige det sådan okay. Det skal jeg ikke. Ej, det bliver så fedt. Ja, goddag. Hej, det er mig, der plejer at komme. Jeg skal bare have det sædvanlige. Ja. Ja. Du kan bare bringe det til der, hvor I plejer. Hvad siger du? Jeg forstår det ikke. Jeg vil gerne bede om det, jeg plejer at få. Hvad plejer du for? Pizza. Jeg tror, du har forkert. Nej. Har I forårsruller? Ja, det har vi. Det skal jeg ikke have. Skal du have forskål i det, eller hvad? Nej tak, dem skal jeg ikke have. Nej. Og hvad skal du have? Har I stegte nudler? Ja, det har vi. Dem vil jeg ikke have. Men jeg vil gerne have soja. Har I soja? Nej, du må ikke lave udsår for telefonen. Jamen, jeg mener, har I sådan kylling? Jeg kunne godt se på noget kylling med nogle grøntsager. Hvad er det nu, man kalder det? Ja, det har vi. Kylling og grøntsager. Ja! Har I det? Ja, det har vi. Jamen, det må jeg så bestille en anden gang. Ja, hej, det er Morten. Nej. Hej. Ja. Jeg vil gerne bestille det sædvanlige. Ja. Ja. Jeg kommer bare og henter det om 10 minutter. Hvad skal du have? Det er sædvanlige. Det er endelig, hvad var det? Nå, det er sædvanlige. Det er pizza. Pizza? Ja. Det er forkert nummer, du har ringet. Nej, men jeg mener også de der stegte nudler. Ja, okay. Er det nudler? Ja. Eller hvad? Ja. Med kylling. Med kylling? Ja. Og sojasauce. Og soja. Og wasabi. Og hvad? Wasabi. Hvad var det? Ja. Og Det er ikke. hvad så med chokoladesauce? Jeg tror, du har ringet det forkert nummer. Har I buffet? Ja, det har vi jo. Det skal jeg ikke have. Det var det. Jeg tror nok, du har ringet det forkert nummer. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Haha. Nå, men Du må selv komme herhen og bestille. Det vil jeg ikke. Hvad for nogle ting skal du have? jeg vil gerne have nogle forårsruller. Fik du det med? Ja. Forårsruller. Så vil jeg gerne have stegte nudler med kylling. Og med sojasauce. Har I Coca-Cola? Eller Fanta Exotic? Du må selv komme herhen og bestille. Det må du undskylde. Nej, jeg vil. I maven. Jamen, jeg er også ret ud af grin. Hej. Hej. Har I nudler? Har vi noget nudler? Ja. Nej, det har vi ikke. Hvad med forårsruller? Nej, det har vi heller ikke. Nå. Har I Pastaretter. pastaretter? Ja. Yay. Hvad for nogle pastaretter har I? Sådan en skal jeg have. Sådan en vil jeg gerne have. Hvad for en? Forårsruller. Nej, vi har ikke forårsruller. Hallo? Hej. Ja? Jeg vil gerne have nummer 41, og en 52, og en 46, og en 51. Du vil gerne have en gang til? Okay, fedt. Hej, det er Kai Ole. Hej. Har I nudler? Nudler. Nudler.
Forårsruller. Ja. Sådan nogle vil jeg ikke bestille. Jeg vil gerne have en pommes frites. Er der bare? Hej. Sådan nogle forårsruller, ikke? Dem vil jeg ikke have. Hej. Hvad var? Vi ringer til Kille, der har glæde. Hej Marianne. Er det her en Kina-grill? Har I forårsruller? Nå. Har I fiskefrikadeller? Er det kun jeres kebabstjorder? Hvem er det så? Okay. Tillykke, hvor var den her næste. Hallo? Nå, fuck. Ej, vi har også nogle til på-piller. Du ser på ikke på 58. Nu skal du forkert. Du sagde 68. Hej. Hej, jeg hedder Torben. Jeg ringer angående nogle af de reklameskilte, I har ude foran jeres butik. Ja. I har sådan nogle skilte ude foran jeres butik. Jeg kom cyklerne på min cykel i går, og så stod bare midt ude på cykelstien, og jeg faldt, og jeg ligger på sygehuset lige nu. Jeg vil gerne gøre opmærksom på, at jeg godt kan lide jeres mad. Og hvis jeg bestiller sojasauce, ikke også? Kommer altså også separat? Hvis jeg bestiller stegte nudler med sojasauce, kommer sojasaucen så ved siden af eller ovenpå? Men det kan jeg ikke lide. Nej, for jeg kan ikke lide nudler. Jeg tænkte på, om I har nogle af de der forårsruller. Er de indbagte? Så fucking griner det her, altså. Har I også ringet til nogen, I kender? Olivia, hun er ved at tude. Ja. Det er fucking sjovt. Hej, har jeg indbagt bimørbrad? Ja, hej, har I indbagt bimørbrad? Har I indbagt bimørbrad? Indbagt forårsruller. Jeg kan ikke lide forårsruller. Har I pizza? Nej, men det er fordi, at jeg tænker på de der stegte nudler, ikke? Serveres de med sojasauce, eller kommer det separat? Hvad, mand? Nej, det er også mig, der laver sjov med dig at komme igen.